robotterne står alt for tæt, så må man gerne lige så blidt føre dem lidt væk fra den nærmeste robot. Teknikere, I må gerne trække jer lidt tilbage. Robotter, I bliver bare ved. Og nu må I lige godt få lov at åbne øjnene og kigge jer lidt omkring, fordi I kan se, at I ikke er alene. Det er en bedste blok.